Jo, 9. Så, hvad vil I gøre, hvis I vil vide? I kun havde 1 dag tilbage på opskolen. Hvad vi vil gøre? Så tror jeg vil røve hele broden og sige fang mig. Røves ud i prøven, de kan ramme mig. Hey, sidste måltid i Netto, yeah. Fuck tysk og tage ned og træn. Står i bare kaste ned på 8. gang. Fylde dum, kommer til sent, råb, tag en ny. Løb ud på skolen, ligesom Kim gjorde. Chat house, ryk, easy 12-tal, må jeg sige. Fedt, det er vores auto, yeah. For hele skolen ved vi ejer det her sted. Ejer det her sted. Heller smiler kan ikke mere, vi ejer det her sted. Ejer det her sted. Så kun er 1 dag tilbage, vi ejer det her sted. Ejer det her sted. Hvad fuck er far, vi ejer det her sted. Noget er på vej. Ikke i skolen, men på vej. Bøgerne brænder. Vi drikker øl og danser tæt. Vi vinder i fodbold. Lever og lærer. Som elever. Vi er bekymringsløse, det vi vil med. Elsker den måde vi er på. Bare I kende os. Hurtige hænder. Hurtige fødder. Lever i Netto. Tag vores mobiler. Hylde vores lærer. Husk os og elsk os. Hvad fanden for noget lortemusik og noget bras der er på? Kan vi så få noget ordentligt på i stedet for? Tak. Okay, B står for boldspids, E for den eneste, N for nummer 1, som Ulla har været på den seneste. Siger til os, kom i gang. 2+2 og 4 skak af vores skolegang. Se Lone, vi har endelig fået en hobby. At få vores klasselokale til at lide Magnus Teletubby. Prøv at google, hvordan du sætter startkomme. Du kan være sikker på, at opgaven skal. Så du kan kende på hendes snak, hun er sin egen god person. Fine dag var aldrig matematik, det så for til os, så det er helt fint, det er okay. Vi har gjort en anden dag. Vi kan prøve at huske det, men 3,3 det er svært. Uanset om det stigende eller vi skal du lytte nu. Nu kommer I spændende og håb, det bliver dig. Lytte nu. Lytte nu. Wow, Sinatra. Jeg siger farvel fra Nina, personligt beskrevet quote, kommer ikke tilbage igen. Jeg vil gerne ned og bruge mine hænder, i stedet for at sidde ned og tælle mine fingre. Jeg synes tiden rammer hårdt, men alt i alt har det været nogle gode år. Men det ændrer ikke på, at vi stadig har tid til at opnå, gennemgå og overgå. For vi er ovenpå, det kan alle jo forstå, når vi kigger tilbage, er der masser at kigge på. Kim, du har det smukkeste smil. Hvad skal du gøre uden os? Åh, Kim. Åh, Kim. Åh, Kim. Kim, du har været med os hele vejen. Og nu smutter vi fra dig. Uden dig på vejen er du ikke med i lejen. Åh, Kim. Når jeg kigger på dit smil, ja, så jinker jeg på din stil. Bare uden vejle, du gør det med et smil. Åh, Kim, du har det bedste humør. Uden det er der intet der kører. Hvad skal vi gøre uden dig? Åh, Kim. Jeg har det sjovt med at gå på skole rimelig længe. Men vi har vist været her længe nok. Længe. Vi har været flov. Vi har været så træt, vi vil lige se. Men alt i alt har det været egentlig godt. Rimelig. Vi kigger rundt og det bliver ikke det samme. Når vi ikke er her mere. Der er ikke brug for et godt karakter.
Vi siger vi siger farvel i dag, men husker stadigvæk, når vi tager det om. Vi kommer ikke tilbage, og der er så meget, som vi skulle have gjort.